at Danmark er her og har en pavillon, giver en helt anden awareness, end mange andre ting gør. Det, at man så samtidig kan følge op med at have skoleskibet liggende, har været ud fra et erhvervsmæssigt synspunkt en kanonsucces. Det har givet muligheden for at samle kunderne ud på noget, som ingen andre har kunne tilbyde. Og samtidig med, så har du haft dem låst fast på et skib, så de kunne ikke komme derfra, så de blev nødt til at høre på din sales pitch. Og det har virkelig, virkelig givet meget. Og jeg tror, det er en af de ting, der virkelig kommer til at flytte sig for os. Selvfølgelig spiller Eksportrådet en rolle i, at de kan tage fat i nogle af kunderne, de kan lave nogle arrangementer. Det giver noget, når man kommer og siger, vil du ikke ud på det arrangement uden på skoleskibet? Den danske ambassade kan invitere dig osv. Derudover så er det brasilianske system med hensyn til skatte og lovgivning meget, meget, meget kompliceret. Så hvis ikke man er villig til at betale eller få fat i en brasiliansk partner, der forstår det her til bunds, jamen så glem det. Til sidst så bliver du nødt til selv at være her. Du bliver nødt til selv at være i markedet, og ikke kun én gang eller to gange. Du skal være her mere eller mindre konstant for at forstå, hvordan det brasilianske marked er sat sammen. Fordi en ting er, at du får det forklaret. En anden ting det er, at du er her, og du selv oplever det. Men der er ingen tvivl om, at man har et marked her med 210 millioner mennesker, og nærmest det halvdelen af det europæiske marked. Og der har inden for de sidste 10-15 år været en stor vækst fra det, man kan kalde fattigdom ind til middelklassen. Så der er lige pludselig nogle andre produkter, der bliver efterspurgt.